Og ved 600 meter mærke, der kan jeg se på tiden. Det skulle være. Og så rejser jeg mig. Kom så, Wilson! Kom så! Du kan godt! Der er verdensrekord! Kom nu, Wilson! Sådan stod jeg bare. Det var, ja. Altså, jeg tror, jeg har et bånd af det derinde. Det, altså, det jeg bliver spærret ind, hvis folk hører det. Til weekendredaktionen, hvor vi sender fra Bagsvær. Det gør vi. Og vi er så heldige at have Poul Erik Andersen i din have, mere eller mindre, ikke? Min gårdhave. I din gårdhave, ja. Med smukke blomster omkring. Den travle Poul Erik Andersen, det må vi sige. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Du siger det jo selv. Du er jo ikke 17 år længere, Poul Erik. Nej. Du er fra min lærer, der var 17 år. Det gjorde du. Men du har stadigvæk meget at gøre, men det tror vi vender tilbage til. Vi vil godt sige tak, fordi du har tid til at studere med os. Ja. Og jeg ved jo lidt om, hvad det er, du render og laver, hvad lige ved at sige. Du er stadigvæk meget aktiv skribent. Du skriver din klumme, som rigtig, rigtig mange følger på Facebook. Og jeg ved, at du også har en klumme på en medie på Bornholm. Og der er vist nogle andre under støbeskeen også, ikke? Så du har nok lavet. Du er ikke stum, men det er rigtigt, du startede med at skrive. Hvorfor bliver du journalist? Ja, jeg blev journalist på den måde, at fra det øjeblik, jeg slog øjnene op, og det har jeg jo øvrigt også skrevet, at min far, han var henne og se mig på fødeklinikken. Og så sagde han, fy for satan, var han grim. Og det var altså dagen efter, tyskerne havde besat Danmark. Men som han også senere sagde, en ulykke kommer jo sjældent alene. Og så skriver jeg i min artikel der, ja, han sagde jo grim. Han hørte slet ikke, jeg sagde, jeg vil være journalist. Nej. Og det er lidt uhyggeligt, fordi jeg har vel været det, lige fra jeg næsten ikke kunne stave til ordet. Det er bare vel været. Men du, jeg ved, at du er Vesterbro-dreng jo. Ja. Det er du, ikke? Ja. Og jeg ved også godt, du gik, det har jeg nemlig læst, lad os lige gøre opmærksom på din bog, Poul Erik Andersen, Et liv på tværs, ikke? Ja. Du gik i skole på Enghøjvej skole. Ja. Alle dine kammerater, som jeg ved, du stadig i mange år så for din klasse, det ved jeg, I havde samvær og ja, mødelser. Det har vi sådan set stadigvæk. Men det er jo efter den der, ligesom 10 little nigger boys, for vi bliver en færre og færre. Altså, vi startede 19, nu er vi nede på 7. Ja. Ikke? Men da du sad der i skolen på Enghøjvej og kiggede ud der, der ville du også være journalist? Ja. Ja, men altså, da jeg gik i skole, blev jeg journalist på Socialdemokraten. Ja, det er det. Okay. Der skrev jeg hver tirsdag. De havde en ungdomsside. Og der begyndte. Så sendte jeg en lille artikel ind til hjemmet, og det var en klumme. Jeg altså elsker at skrive klummer. Så sendte jeg den ind, og den kom med hjemmet med tegninger og det hele. Og så gik jeg ud af skolen. Mm. Og gik nogle måneder. Kom min far hjem, at han havde været i Forborg, og talt med sin gode ven købmanden, som kunne fortælle ham, at man op på Forborg Avis havde brug for en elev. Så siger min far til mig, men jeg sagde til dem, er min søn vil ikke begyndt på sådan en lille avis. Er du rigtig klog, sagde jeg. Det skal vi da. Jeg skal da i gang. Jeg var fyr og flamme, ikke? Så tog du til Forborg? Ja, næh. Jeg fik et telefonnummer til redaktøren. Jamen, han skulle til avismøde i København. Vi kunne mødes ind på til Vest eller noget, men det lå lige inde ved Hovedbanegården. Og jeg for derind. Jeg boede på Halmtorv. Jeg løb hele vejen op. Så mødte jeg en lille bitte mand med rindende øjne. Og han var så lille, at hans fødder ikke kunne nå gulvet, da han satte sig på stolen. De hangede jeg. Og han var også nærig, fordi vi sad på mezzaninen, ikke inde i restauranten. Og han sad lige derovre, og der var et ur ovenover, om jeg kunne sådan følge klokken. Og så sagde han, ja, kan I begynde i morgen? Ja. Der er altså langt, dengang i 1957, til Forborg. Fra Halmtorv og så til Forborg. Det er der stadigvæk, synes jeg. Men nu min far, han var handelsrejsende i provinsen, så jeg sagde, jeg kan komme på mandag. Det var torsdag, ja. Jeg kan komme på mandag. Ja. Så søndag kørte min far og jeg til Forborg, og min far, han var medlem af en afholdsforening. Han var rejsesekretær.
Og han skulle holde på Rasmussens Hotel, skulle han holde et foredrag om Grønland med lysbilleder. Ja. Han har aldrig været i Grønland. Nej. Aldrig. Nej. Men han havde lysbillederne med. Og journalistiske evner, åbenbart. Og da vi kom op på værelset, ham og jeg, altså min far og jeg, så skriver jeg på hotellets brevpapir mit første referat til den avis, jeg om mandag morgen skal begynde på. Det var din fars foredrag. Ja, den 4. Ja. Og jeg kunne ikke vide, at redaktøren var alkoholiker, så jeg havde et referat for afholdsforeningens møde med logebror Carl Henry Andersson, der havde holdt et interessant foredrag om Grønland. Så det afleverede jeg om morgenen, sagde jeg, den nye mand. Sæt den derovre. Så sætte jeg mig derovre. Og så begyndte mit liv. Og siden har jeg næsten ikke været hjemme. Det har ikke været fyraften endnu, vel? Nej. Men det var noget, du siger, at du løb ned til fra Ingehave op til hotellet. Nej, fra Halmtorvet. Fra Halmtorvet. Du, jeg tror, der er du, det er fordi, du løber jo. Det var også. Ved du hvad? Dengang, at jeg var dreng i 1967, der løb alle børn. Vi kunne ikke gå. Jeg anede ikke, hvordan man gik. Kunne man ikke vi løb. Altså, i dag sidder de inde i computeren, og det kan vi snakke længere om. Men lige så snart jeg kom hjem, ned og lege, hvor mor åbnede vinduet. Se, du skal op nu. Bare en halv time til mor. Nå, så kun en halv time. Og der var ikke noget med forældre, der kom. Der var ingen legeaftale, der var noget. Vi legede, og vi legede de hårde lege. Plankede den, som det hed, ikke? Lå på randen af en røvfuld hele tiden for de voksne. Men jeg fandt jo ud af, at hvis jeg holdt mig 2 meter fra en voksen, så fik jeg ingen øretæver, for der er ikke nogen voksen, der har arme, der er 2 meter lange. Så, bum, det var det, jeg ligesom grundlagde min senere atletikkarriere. Men der var noget Forrest Gump over dig, ikke? Altså det der løberi der, ikke? Jo, jamen det. Jamen jeg løb sgu hele tiden. Hvordan gik det ned i Forborg, du? Ja, hvordan gik det ned i Forborg? Den første dag, der havde jeg da en artikel med. Fiskerinotering fra Forborg Havn. Og så skulle jeg ellers tage imod annoncer. Og den første ring, det er en landmand. Jeg skal en annonce med. Jeg har en gris, der skal fare. Så siger jeg, idiot, hvor løber den hen? Ja. Fare, det er noget med, at den skal nogen. Ja, ikke grislinger, men ja, hedder ikke det. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Det hedder grislinger. Det gør det. Øflinger. Grislinger. Det hedder små svin. Ja. Men så ringede han jo redaktøren op og spurgte om, hvad det var for en mand, der generede ham, når han ringede med en annonce. Så jeg stillede mig den første skideball den første dag, derinde, den lille lort der, der sad. Jamen, hvordan gik det? Men du fik jo en grundig uddannelse, skal man sige, for jeg vil gætte på, at du kom til at skrive om det hele, ikke? Jo, altså nu forberedvis kom kun i 8 sider, du. Ja. Det var en fladtrykspresse. Først så trykte den 4 sider. Så skulle jeg gå ind og tage alle bunderne og vende dem om. Så kunne trykke på de andre. Og i anden ombæring kom der en lille pind med lim i, der gik ind og det, jup, og lige foldede den der. Og så kom der lidt lim ud i ryggen. Og så skulle jeg gå over og bunde den, give den luft, slå snor om, Horneland, 53, altså eksemplarer, ikke? Ja. Og så skulle det jo køres ud med toget. Ja. Toget holdt nede i vores baghave, et rigtigt lokomotiv med røg op og det hele, og så ham der lokoføren. Vi er sent på den, nu må I sgu skynde jer lidt. Så selv den lille tykke redaktør, han tog også aviser på ryggen. Og jeg gjorde jo også, og ned og smed op, og så kørte toget ud ud på Fyns land og smed bunderne af, hvor det var. Jo. Og jeg tror, den udkom i 2200 eksemplarer. Ja. Men så var der mange, der ikke havde fået den i Forborg. Ja. Så skulle jeg køre ud på min knallert. Den havde jeg fået fra. Så du var også avisbud? Ja, gud hvad så. Så skulle jeg køre ud og aflevere den. Mm. Og når vi nåede frem til omkring nytår, så skulle jeg aflevere avisens, Forborg Avises kalender hos de forretningsdrivende. Og det foregik efter følgende mønster. Jeg åbnede selvfølgelig døren for at komme ind i forretningen. Så gik jeg direkte frem mod disken, bukkede for ham, der havde forretningen, og sagde, jeg skulle ønske dem rigtig godt nytår fra Forborg Avis. Og så skulle jeg gå baglæns ud, jeg måtte ikke vende ryggen til ham, og så skulle jeg famle fat i døren og komme ud, og så skulle jeg bukke. Og der var jeg glad for, at jeg havde gået hos Andersen og Jensens Dansinstitut på Frederiksberg.
for jeg kunne fandme bukke. Vi kommer ind på det der, fordi dansk kom til at betyde meget for dig, dit arbejde. Ikke? Det kommer vi ind på lidt senere. Jeg skal lige høre. Ja. Så blev du, altså Forborg var ikke stor nok til dig, Poul Erik, hva'? Hvor mange er ansat på sådan en avis? På Forborg, det kan jeg godt fortælle dig. Vi var 2 mand. Ej, vi var 3. Men den ene, det var godt nok efter, jeg var rejst. Han fandt man død om morgenen. Hovedet var faldet lige ned i tastaturet. Sådan. Og der har jeg jo skrevet om, altså, det er sgu en smuk død for en journalist. Ja. Det er det. Ja. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Men det er jo fandme ikke til at dø på den måde med alt det der elektroniske lort, du man har. Du er lige gennem skærmen. Ja. Men dengang, der var der bare sådan en Hermes. Ja. Nå. Men altså, Forborg var fint nok, og det fornemmer jeg på dig, men... Jo, nej, men altså, det jeg ikke vidste, det var, at min redaktør gik under navnet Karl den Grusomme. Han var kendt som en, jeg kaldte det bare menneskeæder af journalistelever. Altså, unge mennesker ligesom mig. Ikke? Mm. Jeg fik 130 kroner om måneden. Ja. Og jeg havde ingen fridage. Nej. Det anede man ikke, hvad var. Nej. Fordi elever skulle jo også lave sport, og det var om søndagen. Så jeg arbejder altid. Ja. Og så... Der fik du nødt styre. Hvor længe var du i Forborg? Jamen, der var jeg så kun i... Jamen, jeg var en af dem, der holdt længst ud. 10 måneder. Jeg var godt opdraget. Ja. Der var nogen, der holdt 14 dage, så skred de igen. Ja. Jamen, han var helt berømt. Ja. Og vi er også en klige journalister rundt om i Danmark, hvis vi overhovedet er live mere, ja, som er hans, ja, elever. Ikke? Men jeg er i forbindelse med ham, jeg arbejdede sammen med, også da jeg kom. Han var lige 2 år ældre end mig. Han var 19 år. Jeg var jo kun 17, ikke? Jo. Du sagde også, at han var alkoholiker, ikke? Jo, hans øjne, de løb hele tiden i vand. Ja. Og så sad han jo over på, ja, altså, det var det der Korsbæk om igen. Altså, alle de der kendte, der var noget, og så mødtes de. Og bankdirektøren. Ja, ikke? Ja. Ikke? Og det mest groteske, det var jo, han kendte jo også borgmesteren. Det er jo nødt til, når det er ham med avisen, ikke? Ja. Men når jeg havde været til et møde, hvor borgmesteren havde holdt et indlæg eller noget, og skrev det, så blev det ikke sendt ned på maskinerne, før borgmesteren om formiddagen kom op på Forborg Avis, gennemlæste mit referat, og for at se, hvad han synes, jeg havde overset. Mm. Jamen, altså, det er jo helt grotesk. Ja. Og jeg sad jo bare der som en anden bundedreng. Ja. Ikke? Ja, og så, ja. Og vi havde lavet hans nekrolog. Den stod jo i mange år. Det er jo ikke noget ukendt. Den var sat i bly, ikke? Så den stod bare og ventede, hvor han skulle dø. Havde han også godkendt den? Det ved jeg ikke. Nå. Jeg kunne godt forestille. Nej, jamen, det er jo sjovt, du siger det. Jeg kunne godt forestille, at han gik ned og sagde, jeg vil lige tilføje noget, for jeg er lige kommet med bestyrelsen der eller der, ikke? Ja. Men Poul Erik, en dag så var det ikke kun aviserne, der tog toget væk fra Forborg. Du gjorde det jo også. Du kom videre derfra. Ja, så altså, min far, jeg sagde min far, det går altså ikke det her. Så han var inde og tale med redaktøren. Så siger han, nå, ja, men så kan jeg tage op til min kollega på Kateminde Avis. Den var endnu mindre. Jeg tror kun, den var 2 sider. Ja. Og så siger han derop, ja, de skal fylde 2 sider. Altså være lokaljournalist i Kateminde. Ja. Det skulle næsten være, end at være det på Bornholm, fordi ja, det er helt indspist. Ja. Og så siger jeg helt ærligt, det kan jeg ikke klare. Så var han sgu meget sød. Så ringer jeg til min gode kollega nede i Nykøbing Falster. Ja. Og så ringer han dernede og siger, jeg har sådan og sådan. Han kan bare komme. Så jeg satte på... Det var på Folketidene? Nej, det var Stifttidene. Stifttidene. Nej. Jeg skulle bygge karrieren op, ikke? Det var Stifttidene. Ja. Og så kom jeg derned og fik 300 kroner. Okay. For 130 til 300. Ja. Det er en fest. Flere kollegaer også. Ja, men jeg gik til den der, og han var meget glad for mig. Det, altså, min energi, som jeg er kendt for. Hvad skrev du typisk, og hvad kunne du skrive en artikel om dernede? Hvad var din mest succesrige artikel? Ja, det var, jeg skrev om, at bæren havde fået en svend, der aldrig gjorde røvl og aldrig strækket, og så videre. Den svend, han har fået, det var en rundstykkemaskine, nå, som selv kunne arbejde og selv lave rundstykkerne. Ja. Så den satte han bare i gang om morgenen. Ja. Jamen altså, det der lille switch har fået en svend, der ikke gør røv. Ja. Det er sådan, du skal sælge historien. Du skal jo ikke skrive bæremester Molle og fået en maskine. Robot. Så ligner det bare kamufleret reklame, ikke? Jo.
Så sådan var jeg. Og det, så begyndte jeg også at løbe lidt dernede, og lige pludselig var jeg Lolland Falsters hurtigste løber, ikke? Ja. Det skal I så ikke tage fejl af. Nej. Det hjalp jo lidt på det, ikke? Hvor længe var jeg der? Jeg var der lige til, at telefonen ringede en aften. Og så var det en laber journalistpige over for Folketidende. Ja vel. Den store, som kom i 8.000 eksemplarer. Også i Nykøbing. Ja, og som også i Nykøbing. Og som stadig det var lige nede i Tværgade. Der var vel mellem Stifttiden og Folketiden, der var der måske 1.500 meter. Vi var oppe på hovedgaden, så drejede til venstre Tværgade, der lå den. Drejede du til højre Tværgade, så lå Ny Dag der. Vi var tre aviser, og var du lidt op mod torvet, så var der den radikale venstre avis. Der var fire aviser i byen, som der var dengang. Ja. Ikke? Ja. Det var også sjovt, ja. Om man nu kunne slå de der andre. Så der var kamp om det, ikke? Nå, nej, så ringer telefonen, det er en søndag, hvor jeg står og river ridser af. Der var ikke noget ridser. Der var ikke at få noget skærm eller noget. Det var sådan en rulle, der kom ud. Telegrammer. Og klippet op. Ja, ja. Jeg skulle jo lave noget sport, ikke? Og sådan. Ja, det er Birke. Ja, hej Birke. Kommer du op på rids, så giver jeg en bajer. Ja, ja. Okay, gratis bajer. Du var altså ikke medlem af den samme forening som din far, kan jeg forstå. Nej, nej. Nej. Nej, det er du sådan set ret, ikke? Ja, ja. Men det er, så, det er noget, vi ikke skal snakke om nu, hvorfor han blev afholdsmand jo. Men det blev han så. Ja. Nej, det er jeg sgu aldrig blevet. Men, du går på Ritz og møder hende. Ja, og jeg får en bajer til. Begyndte jeg at forklare bladsituationen på London Falster. Hvordan man kunne løse problemet der. Jeg fik en bajer til. Hvad jeg ikke vidste, det var, at redaktionssekretæren Erik Erngaard, så var en hård nyser, havde stået ude på gaden, og du ved, sådan nogle bar der, der er sådan en lille gardin i, ikke? Med, ja, så man ikke kan se. Ja, så kan man sådan lige kigge over, sådan man står ude og kigger. Og han havde stået og holdt øje med, hvornår jeg var moden. Og da han så syntes så, nu gider jeg sgu ikke stå her mere, så giver jeg det til hvor jeg sad med pigen. Med lokkeduen. Ja. Som hvis de øver, kendte ham sådan lidt. Me too. Nå, det kan I jo klippe væk, hvis I ikke kan tåle det. Ja. Vil de ned så også? Altså. Ja, det er sgu nok ikke dygtig nok til det. Og der har han senere sagt, hvis de har sagt, ja, hvad får jeg løn? Så er jeg kraftedeme sparket mod lokalet. Men nu sagde jeg sådan lidt, ja, jeg mener ikke, jeg er dygtig nok. Men jeg kunne godt se muligheden at komme derned, fordi den kunne det hele, den avisen, ikke? Ja, men hvis de er interesseret, så kan de begynde med det samme. Okay, ja. Så næste dag gik ind og bankede på redaktørens dør. Stifttidene? På Stifttidene. Ja. Den skal vi lige høre. Hvordan krænkede du det? Ja, det ved jeg sgu heller ikke, men jeg bankede i hvert fald på, og så sker der det, siger, nå, der har vi vores strålende sportsmand. Ja, vil de have en cigar, der så, nej, de ryger jo ikke, det ved jeg jo, det gør de jo ikke. Nå, hvad er de på hjertet? Så siger jeg så, ja, jeg har fået et tilbud, og det agter jeg at sige ja til nede på Folketidene. Så røg han herfra og op under loftet og ned igen og siger, hver gang jeg har fået en god elev, stjæler de ham eller hende. Ja. Men det var mest mænd sådan lige i de år der. Ikke? Mm. Hvad får de i løn? Jeg får 900 kroner. Jeg fik 300 hos ham. Mm. Det giver jeg så også. Brum, brum. Men så sagde jeg så, det var godt, jeg sagde det, fordi det formede resten næsten af min karriere. Yeah. Ja, men jeg synes godt, jeg vil give mig selv chancen på en større vis. Yeah. Det var han ked af. Yeah. Jeg er jo ikke den første redaktør, der blev ked af, at jeg rejste. Mm. Nå, og så går jeg derned. Folketidende. Så siger han kraftedeme til mig. Mm. Der var ikke noget med 14-dages karantæne. Det var bare at gå derned. Ja, sådan det. Hvad vil de? Ja, de sagde, at jeg kunne begynde hernede. Har jeg sagt det? Nå, så sæt dem der. Erngaard. Erik Erngaard. Han kom senere på Politikken, ikke? Ja, jeg ved det. Du kendte ham. Ja. Ja, det. Men han havde ligesom sat sig for, at jeg skulle være hans
livsopgave, bilder jeg mig ind. Ja. Altså, han skulle, her har jeg, var jeg blevet 18 år der, det var jo nok. Ja, det var ja, noget. Der er en 18-årig knægt der fra Vesterbro. Ja, oven i købet. Ja, som sagde, da de spurgte mig ned, nå, hvor kommer de fra? Kom fra København af. Hvor kommer de fra? Ja, fra København af. Det hedder det ikke. Det hedder, at de kommer fra København. Ja. Og ikke af. Ja. Og det har jeg aldrig sagt forkert. Nej. I 63 år. Nej. Det er rigtigt. Men hvor er det der? Ja, det kan ja, ja, jamen nej, det er sådan. Man afholder heller ikke en fødselsdag. Man holder den bare. Eller det du siger. Det er journalister ved. Nej. Du er nu avanceret fra Forborg, lige kan jeg til minde, til Stiftstidende i Nykøbing og så til Folketidende. Ja, rigtigt. 900 kroner om måneden. Ja. Problemet er, at du har Erngård som chef. Ja. Godt. Hvad sker der så? Ja, det var flot resumeret. Ja, ja, det var fint. Jamen, så sker der jo det, at han en dag kalder mig ind og sidder med mit manus, jeg har skrevet. Hvad de tænkte med det her? Ja, jeg havde tænkt, det skulle i avisen. I min avis? Vend dem om. Ja. Vend dem om. Så vendte jeg mig om, så rejste han sig fra stolen. Ja. Og gik hen bag ved mig, og så sparkede han mig i røven. Nej. Så jeg røg lige frem gennem lokalet og klaskede hænderne ned i linoleumsgulvet. Pas. Og så kom han hen, så tog han min artikel og rev den i stykker, og så ligesom snifnuk ned over mig. Nej. Det svinder ikke, skal ikke i min avis. Gå ind og skriv det om. Men så kommer den gode pointe. Tre dage efter står han henne ved mit, der hvor jeg sidder og skriver, i hjørnet. Jeg havde den dårligste plads, fordi døren, når nogen kom ind, reaktion, så røg døren op i min skrivemaskine, ikke? Men der skulle eleven jo sidde. Stod han med en af mine artikler igen? Jeg ved sgu ikke, hvordan de bærer dem ad. Det er jo velskrevet, det her. Nå, dog. Gud og hæv dagens cigar. Det var 300 kroner. Ja. Hæv dagens cigar. Ja. En relationscigar, det var, når man havde skrevet en særlig god artikel. Ja. Det var så i gamle dage en cigar, ja, men senere et kontantbeløb, ikke? Jo, du har ret. Ja. Og jeg nåede at få det endnu en gang, før jeg forlod. Må jeg spørge, det der velrettet spark i din bagdel, ja, hvornår blev sparket udført? Kan du huske det? Fordi jeg havde engang snakket med en anden dygtig journalist, Ole V. Hansen, som skrev Kongestof på Familiejournalen. Ja, ja. Og Ole, han pralede af, at han var den sidste journalistelev, der havde fået en øretæv, eller en verbal, eller noget fysisk. Det prallede han af, han havde nemlig engang fået en flad af en relationssekretær på Jyllandsposten, fordi hans artikel var for dårlig. Ikke? Ja, men jeg ved ikke, hvornår det spark blev udført. Jo, men det er jo lige, da jeg kom derover, ikke? Ja, det er 58. Det har været i 58. Det har været på sensommeren 58. Så holder Oles historie, for jeg mener, at det var i 62, han fik en øretæv, fordi jeg tænkte, at det kom vist for sent. Men altså, bortset fra det, så fik jeg jo flere øretæver, fordi han havde sådan, men så kom han hen sådan, så gjorde han sådan med hænderne. Ja, altså, men prøv at tænke dig, hvis det var sket i dag, du. Ja, så har du fået en tilbage. Så har du fået en skade. Men jeg vil i hvert fald sige så meget, at det var ham, der lærte mig at blive journalist. Jo, ja. Jamen, det var det. Ja, ja. Det var godt nok måske den hårde måde. Ja, det tror jeg på. Og nytårsaften fra, det har så været natten 58, altså nytårsaften 58, der er jeg på vej hjem. Jeg har været oppe på hotellet og Dansk Moderne, og der var ikke rigtig nogen, der var gået på krogen. Så jeg var bare på vej hjem i dansesko og pænt tøj. Så siger det bare bu, bare bu. Og alle elever er jo altid politi og udrykningsmedarbejdere og så videre. Alt det der stof om natten og alt det, det fik de unge. Jeg får sgu fat i en taxa nede på Banegårdspladsen en nytårsaften og siger afsted. Follow that car. Og det var, jeg tror det hed Øster Kibinge. Da vi kommer derud, at der er en gård, der er fuldstændig lyslue. Og det er selvfølgelig den klassiske raket, der er røget ned. Mm. Og jeg står og kigger på det, og pludselig så opdager jeg jo Erngård, min chef. Han står 3 meter væk. God aften, chef, og godt nytår. Godt nytår. Hvad er det vigtigste her, de skal undersøge? Ja, jeg skal undersøge, at dyrene ikke brænder inde. Nej, tænk dem om. Ja, jo. De skal sgu da undersøge, om gårdejeren er underforsikret.
Ja, ja. Altså, han har også sagt sådan senere, de skal sgu ikke stå sammen med alle de andre klo den vej. Det kan være nyheden her bag ved dem. Men du tog et dårligt vente op. Hvor var sparket? Ach, du, hævnen kom senere. Nå. Fordi han så siger, ja, jeg har ikke fået nogen kuglepen med. Hvad? Sådan, det er mit kæreste eje, det var hans fyldepen. Hvis de ødelægger den, brækker jeg hver ben i deres krop. Og det har han gjort, han har gjort. Ja, formentlig. Under dække af, at jeg snubler over dørtrin. Nå, ja. Men jeg fik så den fyldepind, ikke? Og mit frøs, det var fiskold, det var 1. januar, ikke? Og så hopper jeg op for at bedre kunne se på sådan et... ja, det var en ejlebeholder. Og der ligger så sådan tre trælåge over. Men de er jo foldet på midten. Så da jeg hopper op i den ene side, så sagde det blup! Nej. Og så stod jeg i lort hertil. Og mine nye sko og bukser og det hele. Dansetøj. Ja, det var ikke lige dansetøj. Ja, altså det der dansetøj, ja. Men ikke konkurrencetøj. Men. Bum, her. Så kom der to brandmænd forbi det samme. Den ene, han grinede sig, han tabte slangen. Yeah. Han synes fandme, det var så morsomt. Og jeg stod bare og lød som om, jamen det gør jeg altid, når jeg er ude. Ja. Og øver så, at jeg er den eneste, der ikke fryser om fødderne. Ja. Men da det kom til stykket, var der ikke nogen, der ville kende svimmer. Hvordan fanden skulle jeg komme hjem? Ja. Yeah. Tak, så jeg skulle ikke have det. Så må I der vente til oprydningsvognen for Falk. Og så sagde han, du sætter ikke benene ned i bunden, du holder dem stift ud. Der er langt fra Østerkibing til Lykke med Falster kl. 3 om natten, og sid der med... med lort. Ja. Og så, nå, så sendte jeg bukserne til... Ja, skoene, dem droppede jeg, men bukserne sendte jeg til rensning. Ja. Og så spurgte jeg ham sådan bare lige et stykke tid. Om de vil dække en rensning. Gud, vi er der ej. De kan sgu lade være med at være så vild, når de er ude. Så, ja. Så den må jeg selv tage på min egen kappe. Nå, det, men det var bare sådan en munter oplevelse, ikke? Jo, det skal jeg love for. Ja. Du var hårdere, men også lærerig i år på Folketiden. Ja, det var det. Altså, Folketiden var god nok. Der var 2 år, 4 måneder. Tænk også, at der kan være så mange aviser i sådan en lille by, ikke? Det var der jo. Jamen, der var jo de partiernes aviser, ikke? De 4 gamle partier, de havde hver deres avis. Nu sagde Poul Erik jo indledningsvis, at du startede din karriere på Socialdemokraten i virkeligheden, ikke? Jo, du lavede en ungdomsrubrik, og den lå i Nørre Farimagsgade. Og derfra kom der mange, blandt andet dig, fremragende journalister. Ja, det var der. Der var så mange, der blev sgu mere, end jeg blev, altså sådan, altså inden for branchen. Senere blev Socialdemokraten, det må vi måske synes at sige, til Aktuelt, ikke? Ja. Og hun kommer nu ikke længere, vel? Men alle det rigtigt, Hjørring, Skive, alle byer havde 4 aviser dengang. Ja. Men selv Folketiden og Erngård kunne ikke holde på dig, jo. Nej, der skete det, at Erngård, som ikke vidste noget om sport. Han var sportsmeddeler til Berlingske Tidende. Og det var først og fremmest B01 fodbold. B01? Ja. Og så siger han, kan de ikke skrive det? Jo, det kan jeg godt sende ind. Og så sidder de inde på Berlingske og siger, hvad fanden? Det skulle pludselig velskrive det der. Og så fandt de ud, at det var mig, der skrev det. Ikke? Og så siger de vil gerne have mig så. Når min elevtid var udløbet. Ja. Ja, det skal jeg dog lige nævne. Ja. Men jeg skulle ind og være soldat. Ja. Så siger de inde på Berlingeren, vi holder pladsen til dem, Andersson, hvis de kan undgå at blive befalingsmand. Ja, og hvad blev du? Ja, det jeg vil sige, det er, hvis jeg var menig, så var det 16 måneder, de ville holde pladsen. Blev jeg befalingsmand, var det 24 måneder. Ja. Så mit problem, altså det var ikke noget problem, men mit mesterværk var at gøre mig uduelig som befalingsmand. Og da vi første gang var ude at løbe 160 mand... Ikke løbe, så. Nej, vi var ude at løbe 160 mand med en løjtnant. Han havde små, lette gymnastiksko på, vi andre havde støvler. Hvem blev nummer 2 efter ham? Ja. Så sagde han, ikke dårligt, ikke dårligt. Ja. Så jeg var jo lige indstillet til befalingsmand. Ja. Så kommer jeg på kontor og læser min egen papir, karaktermæssigt og helbredsmæssigt uegnet som befalingsmand. For jeg gik jo rundt og gjorde mig upopulær. Hele tiden.
For jeg ville sgu gerne ind på Berlinger. Ja. Så kom jeg jo ikke ned på Ringsted. Nej. Røvl. Ja, det var dernede befalingsmanden kom. Jo, jeg havde en artikel i BT sammen med en, der hed Erik Alexander. Ham husker jeg også. Ja, han kan ham godt sangehus. Der var en legende der. Yeah. Og han skrev om, en af vores befalingsmænd havde slået på en mini på en efter eller på en manøvre. Og det sørger jeg for at komme i BT. Ikke? Og det vidste de jo godt. Lige så snart BC kom, og de sad deroppe, bum, det er Andersen. Eller... Det er ham, der står bag det her. Ja. Hmm. Det er nummer... Jeg havde jo ikke andet, jeg havde 12. Det er 12, der lige har fingeren med der. Ja. Det er sgu lige kaldt op. De kan godt gå over og pakke, og tage, at de får rejsehjem her til Ringsted kaserne. Befalingsmandskaserne. Men ikke for at blive befalingsmand. Nej, nej. Næ, for at blive slave i kostforplejningen. Oh. Ja. Og jeg kommer derned, og Fenriken, der sidder i modtagelsen, siger til mig, hvem er de? Ja, så, nå, så har han lige hørt et eller andet. Det er en ballademager der. Nå, sæt dem over på stolen, eller over på stuen. Så hører de nærmere. Så sagde man det, og der sad jeg 3 dage. Der skete sgu ikke en skid. 3 dage, det er lang tid. 3 dage, hvad mener du? 3 dage? Ja, ja, jeg kunne gå, hvad jeg ville. Ja. Men der var ikke nogen, der spurgte efter mig. Og så gik jeg over. Nå, dem er jeg sgu glemt, sagde han. Ja. Nå, ja, men jeg kom så i kostforplejningen. Og der var nogen, der betalte befalingsmændene for forplejningen. De skulle have så mange millimeter spejepølse på maskinen. Ja. De mente, de skulle bare have, du ved, en blød sol, ikke? Ja. Det lavede far jo om på. Sådan. Ja, ja, jeg kunne da skrue på skruen, ikke? Så, de mente, de levede sgu godt, så længe jeg var i køkkenet. Ja. Og kæmpede med alle kakkelakkerne. Der var satme mange kakkelakker. Nå, okay. Ja, brug de... Nå. Men så igen kunne mit talent jo ikke holdes nede. Så skulle jeg være oberstens højre hånd. Cykelordonnans. Ja. Og jeg kommer derop. Han skulle meget. Han hed Oberst Hersum. Han var meget flink. Det var ikke Hakkel. Nej, men det var sådan lidt. Men han havde jo giftet sig med en ung, eller en, der havde været skuespillerinde, Ernie Arneson. Da jeg blev oberstens højre hånd, så fik jeg en stol, hvor jeg bare sad og var klar til at rykke ud, når han havde problemer, eller skulle løses problemer. Og den stol stod lige ude for hans privat lejlighed. Så konen åbnede om morgenen i negligé og skulle have 12 til at foretage sig noget, ikke? Og som jeg senere har skrevet, hvis jeg havde vidst, at hendes sidste film hed Tag, hvad du vil have, så havde jeg fandme lænet mig længere frem i støvlerne og kigget ned i mellemrummet der, ikke? Nå, men jeg skulle bare ned og købe is til deres søn. Ja. Og hvis der ikke var rødt is i isen, så ville han ikke have den, så jeg kørte jo rundt indtil jeg fandt et sted, hvor det var kombineret og så videre. Nå. Og de har sådan god smag, 12. Køb lige nogle blomster med hjem. Vi skal ud i aften. Ja. Men det har du jo også, kan vi se her i baggrunden. Ja, er stadigvæk, ja, det er sgu omgivet fint. Ja. Blomster. Ja, men det er jeg meget glæde af, fordi når man er alene, ikke, så sidder man og glor af vinduet, så kigger jeg, den der blomster, jeg troede, den var død, den kommer sgu da med knopper nu. Mm. Det går jeg meget op i, uden at have forstand på det. Interessen for botanik, den blev stiftet dernede. Ja, det kan du jo sige. Så kom du på Berlingske Tidende, ja, og må jeg gætte? Nej, jeg ved ikke, din chef derinde, hvad hed han? Var det Poul Prip? Ja. Det var det? Ja, det var Poul Prip. Også en meget kendt journalist i dansk sportsjournalistik. Ja, hans far var Mr. Smile, hvis pokal man kunne få en gang om året. Mr. Smile, en meget, meget berømt legendarisk sportsjournalist, det kan man godt sige. Ja. Så startede du der, men nu så er det så noget andet fra Forborg Avis med den lille, undersætsige mand, og så på måske Danmarks største dagblad dengang. Ja, jo, det var det lå sådan en søndagsbæring på 200.000, ikke? Nu fortalte du, da du kom ned på Forborg Avis, der sad sådan og glodede lidt på dig og sagde, sæt den derovre. Men nu kom du så ind ad indgangen ved Pilestræde, vil jeg tro. Ja. Til i det berlingske officin. Ja, ja. Hvordan, hvordan var det for dig? Jo, men det er, min far havde jo altid holdt Berlinger. Ja. Han var jo konservativ, om nogen var. Ja. Så jamen, det var et ridderslag. Det var, der kom på Berlinger. Ja. Det var det sgu. Ja. Det var den fineste.
Det var der. Jeg er sådan set ikke noget, som ellers at sige om Berlinger som sådan, at jeg passede mit job i 8 år derinde. Var ikke ude til nogle store begivenheder som sådan, lige der andet end jeg røg til Europamesterskab nede et eller andet sted i Østeuropa. Men det var sport, ikke? Som der var, ligesom det var kun sport. Det var din kerne der, ikke? Og var det, fordi du også var løber? Eller, nej. Fordi det var først, da jeg var på Berlingeren. Altså, jeg passede jo min træning. Og så sker der jo det, at jeg skriver meget om Dansk Atletikforbund og kritiserer dem. Nå, nu kommer historien. Nu kommer det der med landsholdet. Det vil jeg ikke vente på. og kritiserer dem. Eller kritiserer, man har bare en holdning til det forskellige ting, og det passede dem altså ikke. Der sad lige på meget hårde formand og næstformand. Jeg vil ikke engang nævne navnene her. Det vil jeg sgu ikke. Det var på kedelige fyre. Mm. Det var det sgu. Nu starter vi løb. Atletik, ikke? Hvad siger du? Det er atletiklandsholdet. Ja. Ja, det er ikke fodboldlandsholdet. Nej. Det er atletiklandsholdet. Og det var der en gang en kvindelig journalist fra Billedbladet, der skrev en stor historie om mig fra fodboldlandsholdet. Ikke? Ja, det er meget godt at få. Så siger jeg bare, nej, jeg troede landsholdet, det var fodbold. Ja. Men du kom på landsholdet, og det var jo egentlig, du lavede nogle kritiske artikler om dansk atletikforbund. Ja, jeg skrev nogle kritiske artikler. Generelt, altså. Og så havde jeg også kritiseret det stadion nede i Nykøbing, som jeg havde løbet på og fået så mange triumfer på, fordi det var blevet lavet om. Men det var ikke blevet lavet om med internationale mål. Og så konkluderede jeg meget snedigt, så kan der ikke arrangeres landskampe i Nykøbing Falster. Man havde sparet på. Jeg lige ved at tro, det var bredden på banen. Den skal være 1,22. Ja. Og det var den ikke. Og så kan du ikke lave officielle. Så er jeg oppe i Oslo på Bislett Stadion, hvor Danmark skal møde Norge i en landskamp. Og jeg kommer ud i god tid og går sådan med hænderne ned. Det er lidt regnvejr, sådan med hænderne ned. Og kommer der så en klubkammerat fra Attila, som det hed nede i Nykøbing. Han var diskuskaster, vejede 100 kilo. Og profession var en dyrlæge. Så han har tit haft hånden op i røven på en ko for lige at hive kalden ud. Og jeg tror, han kommer hen imod mig. Jeg tror, han vil hilse på mig, ikke? Han løb lige sin højre hånd ind i mit ansigt. Sådan. Og jeg falder om på jorden med smadret næse, og blodet løber ud af munden, og ligger. Og så sparker han kraft med os til mig. Så står de to skurke fra Dansk Atletikforbund, som det hed dengang. Bare gå til ham. Bare gå til ham. Ja. Sådan rigtig ondskabsfuldt, ikke? Ja, det var da også. Nå, men... Nu har jeg jo prøvet det med Angård at få en røvfuld, ikke? Det er det. Så jeg rejste mig op, du ved, og brokkede mig. Det kan jeg godt forstå. Og passede mit arbejde, sendte det hjem til Berlingske Tidende. Og om aftenen inde på hotellet, kunne jeg kun drikke te af et sugerør. Ja. Og der var pudsigt nok ingen af kollegaerne, der havde set det. Det var sådan lidt mærkeligt. Ja. Så jeg var meget alene med den. Ja. Men han havde jo sagt til mig, da han sparkede mig, du kan jo selv komme på landsholdet og vise, hvordan det skal gøres. Ja. Og det skal man ikke sige til en, der er født i vædrens tegn. Nej. Så da jeg kom hjem, så tog jeg de korte bukser på, og så gik jeg over i Fældeparken. Der trænede jeg 9 gange om ugen, og var der 11 måneder. Året efter, på Frederiksberg Stadion, da min klub KF skulle kæmpes op fra, ja, det må jo hedde anden division, op i den fine første division, sammen med FIF og Sparta. Ja. 3 store klubber i København. Ja. Der var røget ud, og vi skulle op. Og der havde jeg så trænet så meget der. Så da jeg kørte ud for at være med til den oprykningskamp, så var jeg nødt til at køre min bil ind til højre. Jeg havde købt mig en lille folkevogn. Kontant 15.300 kroner. Ja. Det. Jeg har altid været lidt nære, men jeg er god til at spare op, ikke? Jo. Nå, men det var lige meget. Men jeg kunne ikke køre bilen, sådan rystede jeg. Jeg måtte lige ind og køre ind og holde. Du var nervøs? Og sige ja. Jeg kunne bare mærke, ja. Der er noget i din krop i dag, Poul. Jo. Nu tager du kræfterne. Tag dig sammen. Ja. Nå, jeg kører så videre ud, og vi mødes over på Frederiksberg Stadion i et klublokale. Ja. Og der har købt en flaske portvin, og vi er 30 mand eller sådan noget. Så vi fik bare sådan en lille plastikgært. Og nu skulle vi ud. Ja. Og så går vi ud, så går jeg tilbage og holder flasken. Der er sgu en chat endnu. Ikke? Og kommer over. Nå, så lyder startskuddet til 400 meter.
Hold kæft, man. Det var som om på herre, han var med. Ja, det er rigtigt. Der kom en og to med i nakken. Over ved 200 meter mærke, passerer 22.8, ikke? Og løber i mål i 48.8 på centersbanen. Sådan. Det var den 6. hurtigste tid i Danmark nogensinde. Og på det tidspunkt var det den hurtigste i Norden, altså den sæson, ikke? Mm. Og ja, altså, så skete der jo det sjove, at landsholdet skulle jo til Spanien. Så var de jo nødt til at udtage mig. Ja. Og du skulle se masken på ledelsen. Ja. Jeg blev udtaget. Ja. Og jeg havde ellers tilmeldt mig som journalist og betalt rejsen som journalist. Ja. De penge kunne jeg tage tilbage og give til Berlingeren, for jeg var udtaget. Og jeg ringede selvfølgelig hjem, efter vi havde lavet landskampen og med referat, ikke? Ja. Så sparede Berlingerne en tur til Island frem og tilbage. Ja. Og de andre blev nødt til at betale mig. Du er ind på landsholdet. Så kom jeg på landsholdet, ja. Og der var jeg så også mod Spanien. Ja. Og så til de nordiske mesterskaber. Ja. Men så havde jeg altså fået en skade nede i benet. Det var ikke noget, hvis bare man vidste, hvad det var. Ja. Over på Rigshospitalet, der vidste de ikke noget. Nej. Og så holdt stoppet min karriere faktisk der. Men jeg havde heller ikke tid. Nej. Det, fordi en journalist har ikke tid til, til seriøs træning. Nej. Så jeg tog det stille og roligt. Men det var kun din atletikkarriere, der sluttede. Fordi din journalistkarriere tog så virkelig for alvor fat også, efter du har været på Berlingske Tiden, ikke? Jo, så ringede telefonen jo. Så ringede den igen, den telefon. Ja. Denne gang var det ikke Jerngaard. Nej. Hvem var det så? Det var Ekstrabladet. De manglede en atletikmedarbejder og håndboldmedarbejder, ikke? Og ja, det vil jeg da gerne. Så tog jeg ind til dem og parkerede på Rådhuspladsen. Der kunne man parkere, hvor man vil. Ja, og gik op, ikke? Og så siger ham der, chefredaktøren, det var ikke Alstrup, står den lige stille på mig, Hassager, tror jeg, der var. Hassager, ja. En ikonisk skilse i dansk presse, Niels Hassager. Ja, det var ham. Ja. Han var den rigtige chefredaktør. Axel Alstrup var sportsredaktør. Ja, rigtigt. Ja. Du husker sgu meget godt, Fint. Men ja, det er også væsentligt yngre end mig. Ja, endnu en smule. Ja, ja. Du når det nok med det tempo, du har på. Du sidder foran Niels Hassager. Ja. Og så laver han et tilbud økonomisk, og så siger han, gå nu over i Tivoli og tænk over det. Ja, ja. Jeg gik der bare ned i bilen, jeg skulle sgu ikke over i Tivoli. Og så sagde han, hold da kæft, jeg har sgu da givet alt. Jeg har da ikke den anciennitet. Han har da givet mig alt for meget. Så tænkte jeg, skal du starte med at lyve på Ekstrabladet? Nej, det kan du sgu godt komme til. Ja, okay, det var en regibemærkning. Ja, ja. Så går jeg op og siger til ham, som ja, sådan og sådan og sådan. Nå, ja, det må jeg nok sige. Jamen, det må jeg da bøde for. De får det der. Sådan. Altså min ærlighed, ja. Ikke? Jo. Og for det øjeblik var Ekstrabladet mit blad. Ja. Det var det. Jo. For jeg havde lavet de olympiske lege for Berlingske Tiden hjemme som redaktionssekretær, hvor jeg arbejdede næsten 24 timer i døgnet. Ja. Og så siger chefredaktøren der... Hvornår er vi nu? Er vi i slut 60'erne eller hvad? Ja, det skal jeg lige tænke mig om. Vi er... Det er 1970, jeg begynder på Ekstrabladet. Okay. Ja. Men da jeg havde lavet alt det, så ville de gerne hilse på mig og sige mig tak. Ja. Og hvad sagde de tak med? En kop te og to basser. Ja. Heldigvis smuldrede jeg godt på hans guldtæppe, så kunne han sgu selv tage det op. Du mødte ikke ham, diskuskasteren, igen? Nej. Men jeg har set for et par år siden, ikke med tilfredshed, men med interesse, at han er død. Ja, okay. Ja, det må vi sige. Det var også en skidt handling. Nej, det undrer mig jo, at du ikke meldte ham til politiet, fordi det var et voldeligt overfald, ikke? Hør nu her, sådan var det ikke. Nej. Jamen i dag, jamen for... Jeg er helt med. Og i øvrigt var du også fra Vesterbro, ikke? Der kunne man også... Jo. Jeg er klar, hvor mange tæsk jeg har fået. Ja, ja. Og det er nogle ører til at ud selv måske også undervejs, ikke? Ikke så mange. Nej, det lå sgu ikke til mig. Jeg fik tæsk på gaden, jeg fik tæsk i skolen, jeg fik tæsk i hjemmet. Ja. Jeg kan godt love dig for... Jeg har da på, men ikke så skade af det. Men det... Hvis nogen i dag fortalte
at deres børn blev behandlet, som jeg blev behandlet, så vil jeg melde dem til politiet. Første gang jeg begynder på at kunne huske det, det er jo for sådan noget, det er jo tv. Ja, jamen det er jo det, det der tv. Det er jo der, altså nu jeg var for 69, ikke? Ja, ja. Så det må have været der i midt 80'erne eller sådan noget. Ja, jeg kom på tv i 77. Ja. Ja. Du havde 7 gode år på Ekstra Bladet, og ja, det fornemmer jeg på dig, det, der kunne du godt lide at være. Ja. Det var bedre end Berlingske, det kan jeg mærke på dig. Der kunne du lyve. Nej, men Ekstrabladet, jeg har lige skrevet en klumme, der kommer her om et par dage, hvor jeg netop nævner Ekstrabladet, nogle oplevelser jeg havde der, men der var en ånd, der følte du dig, det er det eneste, i de 63 år, jeg var journalist, de der 7 år, jeg havde der, der følte mig som journalist. Og ved du hvad, jeg tror, jeg kan tilføje, at chefredaktøren, det var Nils Tassier, var jo chefredaktør for Politikens Hus, men den daglige leder af Ekstrabladet dengang, han var faktisk gift med en, der var endnu mere berømt end dig, som også kom fra Vesterbro og gik på samme skole som dig. Det var nemlig Victor Andreasen, hvis ikke jeg tager fejl. Jo, ham har jeg lige mødt en enkelt gang. Jeg tror lige, vi straffede hinanden. Ja. Han gjorde et comeback og fik Ekstrabladet op igen med noget. Ja. Og han var gift med Tove Ditlevsen. Ja, det var han. Og han var da ikke ædru, da vi kørte sammen ned i elevatoren. Nej. Og det ægteskab var som vist også meget, det kan vi snakke om en anden god gang. Det er så meget traumatisk, ikke? Det der hendes karriere, ikke? Ja, og Tove Ditlevsen har netop i øvrigt fået en voldsom renaissance, der kom en ny udgivelse af hendes erindringer. Hun var Vesterbro-pige, og Poul Evig, som er tilføjet, jeg altid synes, hendes skæbne var, har altid optaget mig meget, ikke? Altså den der fra Hedebygade, du, og tænkte sig at sidde og lyve så dum i en klasse, fordi hun ikke ville være for klog, så blev hun drillet, så løg hun så dummere, end hun var. Ikke? Mm. Og når jeg kører i dag, jeg er nødt til at sige, når jeg kører forbi i dag, det er dit barndomskvarter, og ser den skole nu, bærer hendes navn, ikke? Så du ved nok, så bliver jeg sgu, rørt, ikke? Så det er jo sådan en skole, ikke? Jeg synes, det er flot, ikke? Ja, jeg beklager jo den ikke. Den ikke hedder Poul Erik Andersens skole. Men det er rigtigt, hvad Bore siger. Vi skal frem til det, fordi det har været rigtig spændende i øvrigt at høre om de der rigtige journalister over, ikke? Ja. For du var sgu rigtig journalist, Poul Erik. Du var selv med til at trykke avisen omtrent og køre den ud. Men så er det rigtigt nok, så bliver du landskendt lige pludselig. Det ved du jo. Og er du for så vidt stadigvæk, hvis jeg må lov at sige det, da du kom til TV i 77. Ja. Fordi, og jeg vil næsten ved med, at du starter fortællingen sådan her, så siger du, en aften ringede telefonen. Gjorde den ikke det? Nej, der skete det, at så længe Gunnar nu, der var han, var chef, så ville jeg ikke derover. For de ville godt have mig. Fordi John Edom, der havde atletikken, havde forladt Danmarks Radio. Og de havde ikke nogen til atletik. Gunnar nu, han prøvede jo i Mexico på at referere 200 meter løb. Med 7 hvide løber, og så en sort. Ja, og så synes han, at han skulle sige noget i svinget. Ja. Og så sagde han, ja, og det er næren i de hvide sko. Men, det var alt, hvad han kunne få. Men der var tiden også anderledes til hans undskyldning. Ja, det sagde man. Men altså. Jeg ved godt. Ja, det er nærende i de hvide sko. Men du kom derind alligevel. Gå der eller ej? Jamen, så holdt han jo op. Ja. I 76. Han fik et år mere, end han havde krav på. Ja. Han holdt op som 71-årig med de olympiske lege i Montreal. Ja. Og så var der igen slået op. Og så kom der de steder fysisk henvendelse til mig, og så blev presset lidt, og når vi var ude, der sagde nu, tag nu. De ville jo ikke have atletikken. For det er også svært med atletik jo. Ja. Fordi der skal du vel også vide noget om det, ikke? Jo. Nå, jo. Så sagde jeg det på Ekstrabladet. Der blev han sgu sur, Axel Alstrup. Ja. Og blev sådan lidt desperat, eller sådan, at det var der noget mærkeligt noget. Ja. Og så kom en dag og sagde, jeg har skaffet dig et job på vores radio-tv-redaktion, hvis du bliver her. Ja. Nej, men det gør jeg altså ikke. Nej. Men jeg gik aldrig ind i Danmarks Radio med det der, her kommer jeg. Nej, for mig var det et stort nederlag. Jeg også skrev et sted, I skal lige høre, hvordan jeg bliver ansat. Jeg skulle ud til lønforhandlinger. Kommer ud i Gladsaxe. Fin lokale, eller en forlokale, der skal ind, og skal forhandle, så er det en. Jeg aner sgu ikke, hvem han er. Han ligner Meyer fra huset på Christianshavn. Har han brugt en kittel på? Det var måske ham. Han manglede kun kosten. Ja. Og
til, hvad fanden er det? Og jeg havde jo en bisider med i det, men i Danmarks Radio. Ja. Der var du tillidsmanden. Ja. Ja, jo, han havde ordnet det hele. Jeg havde sagt, hvad jeg skulle have. Jeg sagde, jeg skal bare have det samme, som jeg får på Ekstrabladet. Ja. Jeg vil ikke gå ned i løn, når, det, når I er så syge for at få... De er syge, de var syge for at få mig. Ja. Der var en, der skulle tage det atletik. Det ville de ikke have med at gøre. Og ja, sådan og sådan og sådan. Jamen, det der under det, jeg får på Ekstrabladet, ja, det ved jeg ikke noget om. Vi har de regler her. Jamen, ved du hvad, så går jeg igen. Tak for det. Ja, så interesserer det mig ikke. Så gik jeg. Bare det at tilsmære, jeg kom løbende. Det er jo fantastisk. Det har jeg aldrig oplevet før, der er nogen, der rejser sig for en lønforhandling. Under de fleste ville så gerne i Danmarks Radio. Ja, ja. Og så gik man ned i løn og alt det der. Ikke? Jeg følte ikke noget for Danmarks Radio. Jeg følte ikke, at det var noget for mig som sådan. Det var bare en arbejdsplads. Så det var nemt nok for at rejse mig. Og så siger han til tilsmanden, nu står der altså fast i aften, for han ringer til dig i aften. Ja, ja, rolig, rolig, rolig. Han ringede sgu da ikke. Så næste dag, da jeg kommer på Ekstrabladet, så vil jeg gå ind til Alstrup og sige, ved du hvad, jeg bliver her. Og ligesom jeg lægger hånden på håndtaget, så kommer Jens Carl Christensen, nu afdøde. Fremragende sportsjournalist også. Ja, og boksejournalist og det hele. Ja, fodboldspiller fra AB. Ja, rigtig. Landsholdsspiller. Yes. Og siger, jeg skal lige tale med bossen først. Nå, siger jeg, jeg er en venlig mand, så jeg vender om og går tilbage på min plads. Og i det øjeblik, jeg sætter mig ned i stolen og ringer telefonen. Så er det Maja, uden kost. Ja. Jeg vil gerne give en undskyldning. Nå. Jeg var slet ikke klar over, at det var Danmarks Radio, der ville have dem. Nå, jeg ved. Nå, det var sgu ikke gået op for ham. Nej. Jeg har ikke søgt jobbet. Det var Danmarks Radio, der bad mig om at søge jobbet. Ja. De får selvfølgelig, hvad de skal have. Og så skulle jeg jo have sagt, ved du hvad, kammerat? Jeg er steget 10% i løbet af natten. Hvor har jeg sit ærger. Ja, der kunne du have klemt ham lige lidt. Men det viser, det var sådan en, han var, hvad skal man sige, ligesom en god halfback, der bare rydder op. Ja, ja. Han skulle sådan lige tage tænderne ud af dem, der troede. Ja, her kommer jeg. Ja, jeg skal have topløn. Her kommer jeg. Ja, de skulle lige bankes ned. Ja. Men så fik, det vil jeg gerne sige, så fik Danmarks Radio gengæld en fremragende atletikreporter. Og der er nødt til at sige, der er mange, og det, du var jo en af de, jeg synes, du var, for mig var du en af de første, hvor engagementet brændte igennem. Ikke? Ja. Du kan måske kan du også huske det, men jeg kan jo huske, når Carl Lewis, som jeg ved, du var lidt... Hvornår er det? 84? Ja, 84, ja. Der fik han jo 4 guldmedaljer. Ja. Ja. Og der er nødt til at sige, når han så til OL, eller et af de talrige VM, han vandt, ikke? Så kunne man jo næsten mærke, hvordan... Du var lige før, du løb ved siden af ham jo. Altså, du råbte, du skreg jo. Altså, engagementet var jo enestående. Ja, ja, jo, men det var jo også det eneste, jeg havde at byde på, for jeg er ikke god til tal eller hus. Jeg husker dårligt, ikke? Ja. Altså, når du sidder og hører fodbold i dag, ikke? Ja, det var den kamp der, du hører. Ja, det regnede øre i første halvleg, alt det der. Nej. Men hør nu, det var jo fantastisk. Det var ligesom, at man havde en ekspert med, hvad du var. Ja. Du havde så også den fordel, at du havde altså selv løbet stærkt. Ja, ja. Må jeg øre tilføje noget? Jeg kan ikke nærme mig, når nu vi taler om Carl Lewis. Ja, du har mødt ham. Som jeg har mødt jo. Ja. Det har du selvfølgelig også. Men, ja, jeg har interviewet. Ja, det har du. Jeg var faktisk engang over at lave en aftale med ham. Han skulle reklamere. Jeg var engang pressechef for et medicinfirma. Og han skulle reklamere for et af vores produkter. Ja. Efter det er før doping. Han var holdt op som, det var før doping, og det var før, efter han var holdt op som aktiv. Ja. Ikke? Og jeg kan huske, at vi skulle træffe ham på stadion i Houston. Houston, det, han er jo Houstons helt. I øvrigt, jeg tror i USA, måske giver du ret, sammen med Muhammad Ali, der tror jeg, Carl Lewis er den største sportsmand, de har haft nogensinde. Ja, ja. Han er i Houston, det var byens søn, du er da så færdig. Ja. Så kan jeg huske, at jeg sagde, for en gang skulle jeg gøre vold på mig selv, og normalt, vi journalister, at nogen har det sådan mere, at de vil fotografere sammen med nogen, der er kendt. Så det er sådan hovedet frem. Det har jeg aldrig kunne bruge mig om. Men ham her, der tænkte jeg er ligeglad. Nu havde vi altså også 1 million danske kroner med til ham til en sponsorkontrakt. Så jeg vil altså spørge ham, om han ikke bare for sjov. Lave en selfie? Løbe, nej, en selfie, det var sgu ikke nok. Ja. Nej, jeg vil løbe en 100 meter mere. Men kunne du prøve det ikke? Bare en 100 meter. Jamen, så hør du her. Bare en 100 meter. Fordi der var grænser for, hvor meget han kunne vinde på en 100 meter. Ikke? Altså, det er jo ikke 90 meter, han vinder. Ja. Men så vil jeg, eller det er jo ikke 30 sekunder, han får, vel? Men så vil jeg resten af livet, så kunne jeg have sagt, hvis nogen havde spurgt mig og sagt, har du dyrket sportsfind? Så ville jeg have sagt, udover at jeg spiller noget fodbold, ja, siger jeg så, jeg løber en gang mod Carl Lewis, jeg tabte sgu med 12 sekunder. Det vil jeg kunne have sagt resten af livet på, det er, kan du stikke den?
Ja, det kan jeg godt. At tage 12 sekunder på en 100 meter. Ja, det er jo meget. Den er der lige til Guinness Book of Records. Jamen, prøv at høre alligevel. Det lyder da, så kunne jeg have sagt 4. Det lyder da flot. Ja, nej, det er da rigtigt. Da han så kom, ikke, det vil jeg lige slutte af med, for jeg havde sådan glædet mig til den løbetur. Så han kræftede med brækket anklen, du ved. Han kom med benet i gips, ikke? Så det var der bare noget, han brugte som undskyldning. Han skulle da ikke op med ud af dig. Ja, nej. Ikke desto mindre, så starter din år på Danmarks Radio på TV, hvor du jo bliver en fremragende atletikreporter. Skal vi ikke bare sige, at jeg bliver atletikreporter? Ja, jo. Jo. Men det er rigtigt nok, du er inde på det der med, at jeg glemte statistik og sådan noget, og kommenterede med hjertet, ikke? Mm. Og Wilson Kipketer, der vores 800 meter løber der, som jeg havde studiet 5 minutter efter, han var landet ude i Kastrup Lufthavn. Det var jo meget sjovt at komme ind der. Og han har været hjemme her hos mig med en dose te, som jeg skulle have fra Kenya. Og så det var bare et privat besøg, ikke? Så jeg er på Facebook med ham også i dag. Og da han så løber nede i Zürich, det var der, hvor han jo fik 300.000 kroner bare for at sætte en verdensrekord. Det er mange penge dengang og i atletik. Og så løber han der. Veltklasse hed det. Det var verdens bedste atletikstævn lavet af private arrangører. De havde hele kremen. Og da han så passerer 400 meter i 48,8, det var min personlige rekord på 400 meter. Mm. Jeg sagde, hvad satan? Og nu skal han løbe yderligere en omgang til. Jamen det er jo fantastisk. Så over ved 600 meter mærke, der kan jeg se på tiden. Det skulle være. Og så rejser jeg mig op. Kom så, Wilson! Kom så! Du kan godt! Der er verdensrekord! Kom nu, Wilson! Sådan stod jeg bare. Det var, ja. Altså, jeg tror, jeg har et bånd af det derinde. Det, altså, det bliver spærret ind, hvis folk hører det. Ja. Men jeg levede med. Ja. Og det bedste for mig, det var jo, da han lige passerer stregen, så klinker det nede i højre hjørne på skærmen. Ja. Det betyder verdensrekord. Ja. For havde han nu mistet eller manglet bare en tiendedel, så havde jeg stadig det idiot, mand. Ja. Så blev du også kendt for et helt andet emne, du bragte frem i Danmarks Radio. Det var dansen. Ja, dansen blev min redning i hele vejen rundt. Ja. Som jeg har sagt tidligere, at jeg synes, dansen ville ikke vedkende sig, at det var en sportsgren. Det var sådan lidt fise fornemt, ikke? Man kom i smoking, damerne kom i lange kjole, altså publikum. Og man sad og spiste og sådan, ikke? Og det kommenterer jeg nede på Kolding Teater, hvor der er en... Ja, det kan godt være, at det har været et europamesterskab i latinamerikanske danse, muligvis. Det er jo også lige meget. Og så tænkte jeg, jamen det var da også fint nok, men der savner noget. Der skal ske noget. Der skal være en rigtig god kommentator. Det skal jo være mig, tænkte jeg, som kan sige noget dernede. Ikke? Så gik jeg hjem, og så lavede jeg dans på tværs. Og det var jo en kollega, Torben Skov, som gav mig det hint og sagde, han kaldte det dans på tværs. Senere lavede jeg det på de store færger til Norge. Der hed det jo, og den opfandt jeg heller ikke selv. Jeg kaldte det dans til søs. Så er der en, der siger til mig, det skal da hedde dans til vands. Altså det mundrette. Ja, selvfølgelig skal der hedde det. Jo. Så jeg iklæder mig ikke lånte fjerde på den måde. Men titlerne, det var der nogle andre, der fandt på. Men altså, dans på tværs. Så fik jeg fat i verdens bedste amatørdansere. Og de fik 10.000 kroner parret. Og så kunne de selv klare en flyver og et hotel og mad. Og så havde jeg en med, der hjalp mig, som vidste noget om dans. Og han var også international dommer. Og når de lugtede, de par, at han skulle være dommer i næste uge i London, så kan du tro, at de kom til Kolding. Fordi de ville jo vise deres venlighed over for ham, ikke? Fordi så kunne der være, at han gav et ekstra kryds. Hvad fanden ved jeg? Og så begyndte det på den måde. Jeg havde 1 million seere til den første udsendelse. 1 million! Og sporten lavede det selv. Og jeg skaffede selv alle reklameskiltene. Det kostede ikke Danmarks Radio en krone. Er det det, der bliver til Vild med Dans? I... Nej, fordi det var i gang, mens jeg lavede det her. Okay. Der siger nemlig Anne Laksholm til mig, så noget er der over det. Det skulle I prøve. Ja, siger jeg bare. Det kunne jeg sgu ikke overskue. Men efter jeg holdt op med dans på svær, har Danmarks Radio i 22 år ikke haft så meget som 1 sekund sportsdans på skærmen. Nu ser jeg helt bort fra
til deres årsrevy, hvor der lige er et par, der danser ind i 30 sekunder. Mm. Men de har ikke lavet en decideret danseturnering eller noget. Det er dødt i Danmarks Radio. Mm. Det synes jeg er en skandale. Folk elsker dans. Ja, desværre så må vi jo konstatere, at vi er nået til vejs ende med Poul Erik Andersen. Men måske vi vender tilbage. Hvem ved? Weekendredaktionen kender ingen grænser. Nej. Sådan. Tak for det.